bliver det Peter Ankersen, der forsøger så. Godt spark. Og god parade af skram ind på stregen. Lyngby, der er modstanderen. Her er hjørnesparket, og en kæmpe chance til Lukas Lea, og han får sendt den i nettet i to omgange. Først i hovedstød, som bliver halvklaret af Frederik Skram, og så sparker han returen flat i mål, helt ind i det lille felt. Og Lukas Lea på måltavlen bringer FC København i front med 1-0 her imod Lyngby. Falk. Og fra en prikket Falk, så han friløber ned mod Frederik Skram. Falk skal være 2-0. Han spiller Rasmus Højlund fri, og så bliver det en stensikker 2-0-scoring sat ind af unge Rasmus Højlund. Fremragende forarbejde af Rasmus Falk for erobret. Han har taget trækket den ene vej rundt om Lyngby-forsvaren og går selv den anden vej og lægger den så med sit kølige overblik stille og roligt. Serverer den på et fad for Rasmus Højlund, der får scoret. Sidelinjen. Plads til Fischer her. Fischer trykker af. Langt udefra. Fint spark. Og en parade ind på stregen af Frederik Skram. Greco til endnu en tidligere Brøndby-spiller. Svend Krone her. Godt dybdeløb af unge Sandgrav. Og derovre i bagrummet, der har vi en kæmpe chance til gæsterne. Det var Kasper Jørgensen, der var søgt med frem, men upræcis afslutning af bakken. Og så må vi starte forfra. Bartolets og Falk. Bartolets kommer på skud her. Han har et hårdt spark, Kroaten. Kommer her. Fremragende afslutning og også fremragende redning af Frederik Skram. Flotte FCK-kombinationer og en stor chance til Carlo Bartolets, der søger ind centralt fra sin plads som venstreback i dag. Moving videre til Peter Ankersen. Skal vi have en 3-0-mulighed her? Det skal vi. Bøving afslutter flat med højre benet, men lige ind i favnen på Frederik Ibsen. Igen. Afventer. Finder Pep Biel. Vi har retvendt spanieren. Pep Biel afslutning, men forbi mål. Fine takter og fint opspil endnu en gang. Måske mulighed for gæsterne. Mathias Jakobsen får den ikke clearet. Og så en afslutning. Og en scoring bliver det til inde bag ved Sten Grylibus. Lidt ud af ingenting. Kasper Korsbo, der fik drejet bolden ind i det ene hjørne. Mikkel Kaufmann forbudt, Havkan, og så skal vi have en 3-1-scoring, og det får vi også lækker lade. Først erobret af Mikkel Kaufmann, sender den videre til Havkan Haraldsson, og så finder han en helt fri William Bøving, der får scoret til 3-1. Unge William Bøving, netop oprykket på førsteholdet, blev altså delt topscorer for U19-holdet i sidste sæson, sammen med manden, der scorede til 2-0 her i opgøret, Rasmus Højlund. 15 mål hver scorede i U19-ligaen i fjor, og viser altså målfarligheden fortsat her. Fint erobret af Ali Havkan, og så skal vi have en afslutning. Forbo lige ind på Ibsen. Ikke mere for pengene denne tirsdag eftermiddag. Det ender med en fin og godt spillet træningskamp og en sejr på 3-1 til FC København. Og det var jo altså Lukas Leaer, der scorede i første halvleg. Og også Rasmus Højlund, der gjorde det til 2-0. Så en reducering af Kasper Korsbo her efter pausen. Og så William Bøving, der lukkede og slukkede med målet til 3-1. Det bliver altså facit her fra sommerens anden træningskamp.